Jeg har fremlagt regeringens bud på en ny førtidspensionsreform og fleksjobreform, fordi vi skal have moderniseret hele området. For eksempel så kan vi se, at der er alt for unge, der kommer på førtidspension. Og jeg vil simpelthen ikke være med til at sige til for eksempel en 26-årig ung kvinde, at nu kan du stille dig her på togperronen, se hvordan togene bare kører forbi, men du får aldrig nogensinde en chance for at hoppe på et af dem. Jeg hedder som sagt Sara. Jeg er 25 år. Jeg har ikke kunnet stå på mine ben de sidste 14, og jeg kan løfte min højre arm til hagen. Medmindre jeg altså snyder og bruger den anden arm, så kan jeg også godt klø mig på næsen. På den måde kan jeg kompensere en lille smule for den muskelsvind, som jeg er født med. Jeg synes, det er et fattigt samfund, der siger til et helt ungt menneske, at vi forventer ikke mere af dig. Jeg vil meget hellere være med til at udvikle folk, og det er derfor, at vi i dag har fremlagt et forslag om, at man kan komme ind på et udviklingsforløb, som gør, at man for eksempel i en 5-årig periode kan få ro til at arbejde både med sig selv, men også hjælp og vejledning og støtte, for eksempel i form af psykolog eller måske en coach, til at komme videre med sit liv. Jeg kan godt vifte en direktør om næsen med mit imponerende eksamensbevis. Jeg kan også skrive et par kendte på som referencer. Men der er ikke nogen direktør, der vil ansætte mig, hvis det koster hende en masse ekstra bøvl, som hun ikke får en krone for. Det lægger den her fleksjobreform op til. For det første så skal min direktør lave handleplaner for, hvordan man kan øge min arbejdsevne. Det er både spild af tid, og dermed også penge for direktøren, for muskelsvind går aldrig over. For det andet så får direktøren en totalt ustabil arbejdskraft i mig. For mit fleksjob skal nu kun kunne bevilges for 5 år ad gangen, og bevillingen skal justeres årligt. Hånden på hjertet. Hvem har lyst til at ansætte nogen på de betingelser? Hvad tror du, det her vil kunne gøre for de unge? Jeg tror, det her kan hjælpe mange unge til et mere aktivt liv med job og med kollegaer. Vi ved jo alle sammen, at det betyder rigtig meget, det at have noget at stå op til, det at have kollegaer, der forventer, at man kommer på arbejde og bidrager. Hvis det alligevel lykkes mig at overvinde den barriere og rent faktisk finde et fleksjob, så bliver den næste udfordring, hvordan jeg skal leve af det. Tidligere har det været sådan, at jeg vil få næsten samme løn som mine kollegaer, selvom jeg kun kan arbejde 20 timer om ugen. Pointen er jo, at de 20 timer er et fuldtidsjob for mig. Men fremover hedder det sig, at jeg kun skal have fuld løn for lige præcis de timer, jeg kan arbejde, og en beskeden slat for resten. Nu er det måske lige på sin plads at indskyde, at da jeg hverken er overlæge eller djøffer, så taler vi altså ikke om at gå fra 50.000 til 40.000 om måneden. Vi taler om en helt almindelig fuldtidsløn, som jeg fremover ikke skal have. Det hedder sig, at det skal motivere mig til at få det bedre, så jeg på sigt kan klare et fuldtidsjob. Men da det er fuldstændig åbenlyst, at jeg aldrig kommer til at kunne få et fuldtidsjob, så betyder det her i praksis bare, at jeg resten af mit liv får en væsentlig ringere løn end mine kollegaer. Selvom jeg arbejder alt, hvad jeg overhovedet kan, og er lige så udmattet som dem, når jeg får fri. Det er ikke sikkert, at man kan arbejde fuldtid. Det er ikke sikkert, at man kan arbejde lige så intens som alle sine kollegaer. Men det at bidrage, det tror jeg betyder rigtig meget for mange. Hvis jeg da altså ikke er endnu mere udmattet, end de er, når jeg får fri. For som jeg sagde, med den her reform, bliver det ikke bare svært at finde et fleksjob, eller leve af et fleksjob, det bliver også rigtig svært at trives i et fleksjob. Det, at fleksjobbene bliver midlertidige, betyder, at mit arbejdsliv bliver permanent usikkert. Hvad hvis en eller anden tilfældig jobkonsulent pludselig vurderer, at jeg godt kan arbejde 3 timer mere om ugen, eller 3 timer mindre om ugen, så passer jeg ikke længere til min stilling. Så mister jeg mit job. Og handleplanerne, de betyder, at det fra nu af ikke længere kan lade sig gøre at blive en ligeværdig medarbejder. Før skulle jeg bare kompensere for mit handicap. Nu skal jeg også kompensere for alt det ekstra bøvl, jeg giver min chef. Før kunne jeg have et professionelt forhold til den her chef, men nu skal hun involveres i private snakke om, hvordan man øger min arbejdsevne, som jo altså er permanent nedsat. Jeg ved ikke, jeg ser for mig samtaler, eller hvor lang tid tager det der at tisse, Sara? Hvis du nu lod være med at drikke kaffe, så kunne du måske arbejde et kvarter længere. Nu er der jo nogen, der har været ude at sige, at det kan jo risikere at stresse nogle af dem, der er på førtidspension. Hvad siger du til det? Jeg er helt uenig i, at det her kan stresse nogen, fordi man skal se det her som en bog fyldt af muligheder for unge mennesker, der så netop bliver stillet både kærlige krav til, men også får den hjælp og vejledning, der skal Sidst men ikke mindst, så ligger det mellem linjerne i den her reform, at med det rette økonomiske incitament og de rette handleplaner, så skal jeg nok tage mig sammen. Mit handicap er altså ikke reelt. Det er bare dovenskab. Det er lige præcis det budskab, som den her flexreform sender ud til alle mine fremtidige kollegaer. Derfor vil jeg gerne slutte af med at aflive den myte,
ved at slå 2 ting helt fast. For det første, handicap tager ikke imod bestikkelse. Uanset om jeg bliver tilbudt 1 million om året, så kommer jeg stadig ikke til at kunne klø mig oven på hovedet, stå på mine ben eller binde mine sko. Og selvom jeg bliver truet med en lønnedgang på flere tusind kroner om måneden, så kommer jeg stadig ikke til at kunne klare et fuldtidsjob. Der er bare forskel på at ville og at kunne. Jeg vil gerne klare et fuldtidsjob, men jeg kan ikke. Og det kommer jeg aldrig til at kunne. For der er ikke nogen handleplaner, der kan ændre på det faktum, at det tager 3 timer for mig at komme i bad. Men vi kaster os ud i det alligevel. Fordi vi virkelig gerne vil bidrage med den restarbejdsevne, vi nu engang har. Det har ikke noget med dovenskab at gøre. Det har noget med nosser at gøre. Og det burde ikke udløse mistillid og dårlig løn. Det burde udløse respekt og al mulig opbakning. This one's for you and me, living out our dreams. We're all right where